Besser, ja, ich sag auch. Was ist denn am Video? Hast du Lino? Oh, Hauptsache Lino. Ist er? Oh, der ist das Gewille am Video, ja. Visuell wie ein Video in Bühnen. So, der Herr Name im Video, ich komme auch, wo er wie so ein Video auch ein, so. Ist er wie sehr. So, wie sie drücken, abonnieren, subscribe, Lino, so husk ich gerade nur ein Like. Like und subscribe, Lino, wo husk. Skriv i kommentaren, hvad synes om det. Så lad os komme i gang i videoen. Let's go. Ja, velkommen til denne video. Nej, du kan bruge den her. Så. Hej. Hvad? Nå ja, den der. Skal vi ikke tjekke det ud? Skal vi tjekke noget? Ja. Det er jo. Ja, hvad skete det? Ja, det er også den der mente, jo. Hvad er den her mente, jo? Så er det jo den der. Se mor, hvad vi er, jo. Jeg skal det herovre. Må herovre se? Jeg er ja, herovre kig. Scan her. Eller her, jo. Scan her. Jeg optager lige nu, mor. Kig der, hvor papiret er. Du ser nogle gevinst. I Hvidovre Center lige nu. Jeg står lige nu i Hvidovre Center. Lad os se, hvad du får. Lad os se, hvad du får. Vi er ikke noget. Ja, nu filmer den mig. Skal jeg skrive 26? Og der. Nu kan jeg. Lad os prøve. Prøv at gå, ja. Lad os se, om jeg kan få noget. Jeg er lidt nervøs lige nu. Jeg prøver at tage den her helt derovre. Lad os se. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Ej, jeg nåede det ikke. Tæt på. Jeg fik ikke noget. Nej, jeg fik ikke noget. Kom. Jeg har tid til at flaske. Jeg vil have en flaske. Så er 12. Okay. 12 kroner. Der er sgu i gang. 5. 12. Okay, vi er 12 kroner. Så er vi sgu da i Netto. Altså, husk at like og subscribe, alt det der ting. Husk at gøre det nu. Jeg skal vide. Nu går jeg lige ikke kigge rundt, hvad jeg vil have. Jeg har nogle ting her i Netto. Skål. Hjælp mig. Hjælp mig dog. Min skulder, hjælp min skulder. Den her, det er mega tung. Jeg kan ikke få den op på skulderen. Det er fordi, du tager det kort, du skal have din. Hvad laver du?
Det går oven i mine fingre, mand. Ja, den her. Jeg tror, det var, lille, det store, det der. Nej, det er ikke det store. Lige mig. Se mig, hvor finder jeg den. Det kan jeg ikke. Jeg er vej ud nu. Der er vej hjem. Det kan jeg altså ikke. Hvad laver du? Jeg optager lige nu. Så ved du bare. Ikke mor. Hvad laver du? Men altså, nu går vi ind i en normal. Der er faktisk lavet en lydcenter. Og derovre. Det er over Popcorn's Størsize derovre. Der er også hans lavn derovre. Det er for nogle andre. Se mig derovre. Det er kun for dem, der er teenager. Den der kan godt jo. Se. First. Så skulle jeg vel det der. Så.